Hej alle sammen og velkommen til. Jeg tænker, hvordan skal jeg passe mit arbejde i morgen? Hej alle sammen og glædelig første advent. I dag der tænkte vi at vi vil lave en julequiz i anledning af første advent. Jeg har min gode veninde med, Emilie med, som har en YouTube kanal der hedder, hvad var den hedder? Shady her. Jeg smider det link til den nede i beskrivelsen, og så har jeg min far, eller det er faktisk ikke min far, det er jo julemanden vi har i dag. Ja, og keep your hands up my bloody leg. Velkommen. Stop it! No love! Jesus Christ! Velkommen, min småbær. Ja. Shady her har fundet, jeg tror det var 20 spørgsmål, vi skal svare på, som I også kan være med til at svare på derhjemmefra. Så må vi jo se, hvem der vinder. Her regner selvfølgelig med, at jeg vinder. Jeg vinder altid. Juletræets omtales første gang nyere tid i Strasbourg i 1605, og stikken spreder sig over hele Tyskland og blev via tyske familier i København spredt til Danmark. Hvad snakker hun om? Det er det første spørgsmål. Må jeg lige se, fordi det går ikke igennem i hovedet, det der. Hvornår lukker vi? Hvorfor læser vi ikke bare det sidste? Hvornår tændes det første juletræ i København? Alt andet behøver vi jo ikke. Men det er jo mere, hvor så kan det være. Er det 1702, 1799 eller 1811? Jeg er ret sikker på, at det er 1811. Som her. Ja, det er rigtigt. Booyah, mester! Det står lige. Halleluja! Andet spørgsmål. Hvilken dato er det hans helgensdag, hvor han ifølge den katolske tro delte gaver ud til de artige børn? 6. december, 24. december, 25. december. Det må jo så være den 24. december, at han deler gaverne ud, og så får man dem den 25. december. Hvad var det spørgsmål? Hvilken dato er det hans helgensdag, hvor han ifølge den katolske tro deler gaver ud til de artige børn? 25. december. Det er så forkert! Var det? Yeah! 6. december. 6. Hvad fanden? Nummer 3. Den hellige Nikolaus var altså kendt som børnenes helgen, men han var også en særlig betydning for troverdenen, fattig eller søfolk. Jeg vil nok sige fattig. Søfolk. Julemand har ret! Hvad siger yeah! Vi glæder dig, glæder jul! Kan I hilse din mor og far og bedste og alle sammen? Du er altid velkommen til mit hus. Føler du dig sikker her? Ja. Nå, okay. Jeg har min lejlighed. Vi spiser en masse dejlige julesmåkager i julen. Hvilken af de følgende småkager er ældst? Brunkager, kleiner, jødekager. Jeg vil sige kleiner. Brunkager. Nissen, der er der. Oh yes, man. Kan du holde den der med? Oh shit. Oh. Tak for det. Hvilken dansk julesalme hører denne sætning til? Vel mødt under sky på kirkestien, ned på sneen ved midnatstid. Giv mig nu til julefest. Det andet er, jul har englelyd, eller velkommen til Guds engle små. Ja, det giver mig nu til julefest, tænker jeg, det er. Hvad siger du? Jeg har det godt. Nej, hvad svarer du? Hvad var den sidste? Velkommen igen, Guds engle små. Ja, jeg tror, det er den. Hvis han har ret. Jeg har. Hvad fanden? Julemærket til at sætte på brevene og samtidig støtte et velgørenhedsformål er en dansk opfindelse gjort af postmesteren Eran Holbøl. Hvilke år? 1899, 1904 eller 1925? Jeg vil sige 1904. Ja, fordi jeg var ikke hjemme dengang. 1925. Så han har ret igen, ikke? Christian, du har ret! Oh yes! Begrebet julemærke kendt står også i 17- og 1800-tallets danske bønder. Men hvad dækker betegnelsen over dengang bondens smittemærke i høloftets bjælke, som afgør vejret i de 12 dage jul og varslet vejr for årets mærker, som blev uddelt til fattige folk i julen og som kunne bruges til at købe lidt mad og drikke for juledagerne? Det andet svar. Men var det en svarmulighed? Ja! Må jeg lige se, hvor langt er det der? Kan vi ikke lige hoppe den over, fordi det magter jeg simpelthen ikke. En dejlig og meget brugt julesalme er Glade Jul. Den findes på en række forskellige sprog. Oprindeligt er sangen tysk. Hvem har skrevet denne danske tekst? B.S. Ingemann, N.F.S. Grundtvig, H.A. Rosser. Det er ham der, Grundtvig der. Det er jeg sikker på. Hvem? Det er Mads Ingemann. Julemand har ret. Ej, men hvad fanden sker der? Ja, min bedte bag. Efter anden eller flæskesteg juleaften skal vi have ris eller mamme til dessert. Hvilken national har denne dessert? Fransk, dansk eller belgisk? Altså, ris eller mamme, det lyder meget fransk. Dansk! Ja, det er dansk. Hvad? Ja, min bedte bag! Du kan bare lade på ham! Jeg er det bedste! Ej, det er jo ikke dansk. Det gør jeg heller ikke. Jeg glæder mig i denne tid. Nu falder julesneen hvid. Stammer som en bekendt fra Peters jul. Hvilke år udkom bogen første gang? 1912, 1905.
1885. 1886. 1885. 1912. Fordi... Fordi hvorfor? Fordi jeg kan huske, at Titanic, det gik ned. Okay, så Titanic gik ned, samtidig Peter Schumann kom ud. Hvis han har ret. 1866. Pis mig ved. Så ingen valgte der. For helvede! Netop Peter Schumann optræder en figur, som kaldes Gamle Jul, eller Gamle Julefar. Han kommer ikke med gaver, men han alligevel er noget med til de hjemme, hvor der er artige børn. Han kommer nemlig med juletræ, juleglæde, julestjerne. Han kom med juletræ. Han kom med juletræ. Er nogen af jer nogensinde læst Peter Schumann? Nej. Det er en bog, så tyk her, ikke også? Ja, det er en bog. Julemand har ret igen. Hvad sker der? Det er fordi, jeg har lavet min lektie. En klassisk verdens julesang er højt for træets grønne top sang, er skrevet af Peter Faber. Hvilken en anden kendt julesang har han skrevet? Sikken, voldsom trængsel og alarm. Juletræet med sin pynt. Nu er det atter jul igen. Så den første, den er skrevet af Kim Lars. Så det må være den sidste. Hvad var det, det var? Nu er det atter jul igen. Den tager jeg. Jeg sagde pynt. Sikken, voldsom trængsel og alarm. Hvad fanden? Den er sgu da lavet af Kim Larsen. Det er forkert. I kirken juleaften hører vi juleevangeliet. Men hvilke evangel har skrevet den? Markus, Matthæus, Lukas. Matthæus, tænker jeg. Lukas. Nu er man ret igen. Ej, men for fanden da også. Mandens navn stammer fra det latinske ord ala... madam. Vil du gøre det med det der? Det er din fisk. Hvad er det latinske ord, det betyder, som skal elske, som skal spises, som skal nydes? Det må være nydes. Som skal spises. Som skal elskes. Ej. Kærlighedens højtid, julen. Jeg vidste godt, men jeg glemte. Hvornår blev det faste kalenderlys fremstillet? Ej, nu skal du ikke komme for tæt. Hold mig! Hold mig! Okay. Han spiller. Det er min seng. Jeg er helt vågen. I stedet for, at vi siger, at julen okay. Spiller sig, Christian Bartis i sengen. Ja, ja, selvfølgelig. 1892, 1922 eller 1942? 1892, siger jeg. 1942. Ja, 1942. Ej. Juledekorationer er en af de ældste juleskikke med rødderne tilbage i middelalderen. Hvilket land begyndte traditionen med juledekorationer? Tyskland, Belgien eller Frankrig? Et eller andet siger mig, det er Tyskland. Belgien. Fordi jeg elsker det, at jeg skal trofle her. Yes, den har ret! Selvfølgelig har jeg ret, altid ret. Skal vi lige spole tilbage i videoen og se, hvor nok jeg nu har taget fejl? Nej, det... Julemand i julemand. Blandt de første adventskranse med lys og bånd i 1915 var krans i Råbrøds Koldpladskirke i Odense. Krans i Sankt Nikolajs Kirke i Åbyrå. Kransen i Budolfi Kirke i Aalborg. What? Ja, jeg siger bare den sidste. Ja, jeg siger Aalborg, oh, fordi jeg forstår ikke spørgsmålet. Det er Åbyrå! Er det mig? Vi fejrer Sankt Lukaj den 30. december med sangen og optog med lys. Hvem var Lukaj skytshelgen? Det giver ikke nogen mening der. De døve, de blinde, de stumme. Ja, jeg siger de døve. De blinde. Julemand har ret i. For fanden. Nej, ved du hvad? Har du styr på, hvad stillingen er? Nej. Så skal jeg selv til at tælle efter i videoen, når jeg redigerer. Jeg kan allerede sige her. Ray har vundet. Hvad? Nej, jeg tæller lige efter. Er det det sidste spørgsmål nu? Nej. Nej. Julemanden kaldes herhjemme for Fatter Jul. Og siden julemanden i Louis Mors julemandbogen fra 1898, den første historie om en medlem af familien, der klæder sig ud som julemand. Juleaften findes i umiddelbart første verdenskrig, umiddelbart før 2. verdenskrig, umiddelbart efter 2. verdenskrig. Jeg tager den første svarmulighed, jeg ved simpelthen ikke. Det ser jeg. Den svarer rigtig igen, ikke? Før 1. verdenskrig. Nå. Så sidste spørgsmål. Freaking endelig. Yeah! Freaking endelig. Jeg kan godt høre, at du er glad for at være med i den her video. Ja. Siden slutningen af 1800-tallet har danskerne kysset hinanden under mistelten i julemåneden. En skik, der blev importeret fra Frankrig, Storbritannien, USA. Jeg tænker måske England. Det ser jeg også. Skikken er importeret fra Storbritannien! Og mistelten har tilfældet kysten busken. Okay, nu til dags kan man meget nemt blive forstået det der. Er det det? Er vi færdige? Ja! Ved du hvad? Yeah. Så vil jeg sige tusind tak, fordi I så med. Og så håber jeg virkelig, I tuner ind igen næste søndag, hvor anden adventsvideo kommer ud. Tjek endelig outroen ud og beskrivelsen og id op i hjørnet for mere. Og tusind tak til, hvad var det navn? Shady her. Der er et link ned i beskrivelsen til hendes kanal. Tak fordi I så med alle sammen. Hvad er det bedste og dårligste spilminde, du har? Det er med min søn. Seriøst? Ikke den slags spil for pokker. Undskyld. Åh, det er for sjov. Ja.